det almindeligt kendte kostmotion er indflydelsesforkortelse. Og det illusion liv kan f.eks. føre til livsstilssygdomme som diabetes og overvægt. Mange mangler information omkring, hvad det vil sige at leve sundt og hvad en god kost er. Og derfor er der rigtig mange, der lever usundt. Hvad er sundhed egentlig, og hvordan afhænger man af kostform? Hvad er sammenhængen mellem det fysiske og det psykiske sundhed? Det har vi tænkt os at finde ud af. De 8 kostråd. Spis frugt og grønt hver dag. Helst 6 stykker frugt om dagen. 2. Spis fisk og fiskepålæg flere gange om ugen. 3. Spis kartofler, ris, pasta og groft brød hver dag. 4. Spar på sukkeret, især for kager og slik. 5. Spar på fedtet, især for mejeriprodukter og kød. 6. Spis varieret og bevar din normale vægt. 7. Sluk plasten i vand. Og 8. Vær fysisk aktiv mindst 30 minutter hver dag. Så hvad er god kost? Protein skal vi have 20% af. Det vedholder ens appetit og kontrollerer ens kalorieindtag. Fedt skal vi have 20% af. Det er den tungeste kaloriekilde, og det skal indtages i moderate mængder. Kulhydrater er den største, og vi skal have helt op til 50% af det. Fibre skal vi kun have 10% af, og er den mindste kilde. De gør en rigtig mænd, og sammenfaldende noget for grøntsager. Fedme i Danmark er udbredt, det er det blandt andet, fordi at inden for de sidste 10 år er der sket en fordobling på drenge, som er overvægtige, og der er sket en stigning på 20% af piger. Og Bente Carlund, som er ekspert inden for fedme og sådan noget, hun mener, at det er fordi, at forældre eller familier, de har mere og mere travlt, så børn de får mere og mere lov til at gøre lidt, hvad det passer dem, og de får lov til at sidde foran computer og fjernsyn og sådan noget. Og også når familien de er travlt, så bestiller de en pizza eller bestiller noget junkfood eller noget, og det er jo heller ikke sundt. Og samtidig så er ikke nok med, at cola og sådan noget, det er blevet større, men også slikposer og McDonald's-menüer, de er også blevet større. Vi kigger lige på sådan en statistik over, hvor meget det er stedet. I 1987 var det svært overvægtigt i Danmark. Der var kun 6%, hvilket ikke er særlig meget. Men i 2005 var den allerede fordoblet, det vil sige, den var på 12%. Det er en stor stigning, og det er fra 2000 til 2005, at der er sket det største ryk i, hvor mange der er overvægtige. Og så også i regionerne kan man også se, hvor mange der er overvægtige. Og det sted, som der er flest overvægtige, det er på Sjælland. Og den her graf, eller den her procentfordeling, den er også taget ud fra, hvor meget de tjener. Hvor stor deres indtægt er om året. Og hvis man siger her ved Sjælland og sådan noget, det kan have noget med at gøre, at hvis man ikke tjener så frygtelig mange penge, så har man lettere ved at købe usundt mad, fordi det er lidt billigere. Og så vælger man måske også at bruge sine penge på noget andet end økologi og sådan noget. Men også, det er også lidt svært at vurdere, om det er svært overvægtigt eller hvad det er. BMI den udregner man ved at sige vægt over højde i anden, men den er slet ikke præcis. Fordi at hvis nu man er stor, men det er muskler, det man bærer rundt på, så vejer det jo rigtig meget. Så bliver ens BMI måske over 30, og en overvægtig person har en BMI på 30 eller over 30. Og hvert år så bliver der brugt ca. 14,4 milliarder kroner på fedme, hvilket er en kæmpe omkostning for samfundet. Og i forhold til, at rygning har været sådan en stort samtaleemne de sidste mange år, så bruger samfundet ca. 4-7 milliarder kroner om året. Og det vil sige, at rygning det kun er halvdelen af, hvad vi bruger på fedme. Der er mange konsekvenser af fedme. Blandt andet så kan man få hjerte-karsygdomme, man kan få diabetes 2, og man har større risiko for at få blodpropper. Der er også en fare ved at have for højt blodtryk, fordi så kan ens blodkar i øjnene de kan springe, og den bliver man blind. Derudover så kan man også få koldbrand i fødderne, som gør, at ens fødder de vil falde af, eller de bliver nødt til at blive amputeret.
Derudover så belastes ens muskler og leder også rigtig meget, fordi man skal bære rundt på alt det her ekstra fedt. Og derved så skal hjertet også komme mere blod rundt i kroppen, så det belaster hjertet rigtig meget. Især blandt den vestlige verden har overvægt blandt børn vist sig at være et stort problem, især hos de fattigere familier. For børn i 10-årsalderen, de dyrker op til 10-årsalderen, dyrker generelt lige meget motion, uanset deres økonomiske stilling i samfundet. Men omkring efter 10-årsalderen, så begynder dem, der er fattigere stillet, de begynder at falde fra, og dermed bliver mindre motion. Fedme har det også med at håbe sig op i familier, og undersøgelser har vist, at det har mere noget med den genetiske arv at gøre, end rent faktisk har noget med at gøre, hvordan familiens vaner er. Fedme skyldes jo også, at man har et problem med, eller man har svært ved at forbrænde det fedt, der er i maden. Og der er også som sagt nogen, som har lettere ved at forbrænde det, mens der er andre, der har sværere ved det. Og det skyldes så vores gener. Er der overhovedet en sammenhæng mellem sundhed og så kroppens form? Påvirker kroppens form i en sundhed? Altså ifølge WHO, som er en organisation, som koncentrerer sig om sundhed og sådan noget, mener, at sundhed er en velstand, eller en tilstand af social og motion og velvære. Men selvfølgelig er der også mange andre former for sundhed. Altså, kost og motion er en ting, som også hører til ved sundhed. Men hvis nu man tager noget med kroppens former at gøre, hvis nu man er æbleformet, det vil sige, at fedtet sidder på ens mave, så har man større grund til, at det skal være sundt og dyrke motion og spise sundt og sådan noget, fordi at det fedt, der sidder på maven, det kan skade ens indre organer. Og så har man mulighed for har større mulighed for at udvikle hjertekarsygdomme, kræft og sådan noget. Og hvis man så er pæreformet, så sidder alt fedtet på lårene i stedet for, hvor det ikke rigtig kan skade noget. Det kan ikke skade ens indre organer og sådan noget. Det kan måske skade ens overligt, men det er ikke noget, der er livsfarligt. Der er en sammenhæng mellem menneskers fysiske og psykiske sundhed. Mange overvægtige børn oplever dårlig selvværd og mobning, og de opleves også som værende mere ensomme, inaktive og mindre glade end andre fysisk aktive børn. Når mennesker dyrker motion, så frigives der en masse stoffer i hjernen, som blandt andet har indflydelse på vores hukommelse, vores intelligens, vores humør og velvære. En af de stoffer, der frigives, det er stoffet endorfiner, som giver os en følelse af velvære. Hjernen stimuleres til at frigive endorfiner efter 20 minutters intens motion, og stoffet dopamin frigives efter gentagende bevægelser som løb, gang eller cykling. Dopamin har indflydelse på de hjerneprocesser, som styrer de følelsesmæssige reaktioner og vores evne til at opleve glæde og smerte. Når hjernen producerer dopamin, så tænker vi hurtigere og vi bliver mere opmærksomme. Jeg mener også, at serotoninniveauet det stimuleres, når man dyrker motion. Serotonin er et opiumlignende stof, som hjælper os med at føle glæde og med at opretholde vores humør og berolige os. Denne metode er god at bruge, fordi man kan bevise det, man snakker om. Så har vi også brugt kvalitative sammenhænge, som er den samfundsvidenskabelige, fordi den kan forklare de økonomiske sammenhænge. Så har vi også brugt den teoretiske tilgang, som er den samfundsvidenskabelige og naturvidenskabelige. Denne metode er god at bruge, fordi du får viden om fedme, men dog skal man huske at være kildekritisk. Vi har også brugt en praktisk metode, den naturvidenskabelige. Denne metode er dog dårlig at bruge, hvis den ikke tager hensyn til, hvad det er, der sker. Den sidste metode, vi har brugt, er den observationelle, som er den samfundsvidenskabelige. Den er god, fordi man kan observere, og man prøver at bevise noget.